Vi skal nu lære at lave et link. Find det indlæg, du gerne vil lave linket i. Marker noget tekst. Klik på linken i editoren midt i billedet. Her kan du skrive dit indlæg. Husk HTTP. Og skriv den hjemmeside, du gerne vil linke til. Du kan også give linket en titel. Og du kan vælge, om det skal åbne et nyt vindue, eller om du skal gå direkte fra det vindue, du er i, over i BBC's hjemmeside. Du kan også vælge at linke til en side, der allerede findes på bloggen. Du klikker på Link to Existing Content og finder den side, du gerne vil linke til. Når du er færdig, trykker du på Add Link, og nu har vi lavet et link. Husk at trykke på Update. Hvis du har glemt navnet på den hjemmeside, du gerne vil linke til, kan du med fordel følge følgende procedurer for at komme hen til den side, du gerne vil linke til. Marker teksten, du gerne vil linke. Tryk på kæden. Gå op i et vindue og find den side, du gerne vil linke til. Marker teksten. Højreklik. Tryk kopier. Gå tilbage til det andet vindue. Hold Ctrl inde og tryk på V. Klik på Opdater eller Add Link. Afslut med Opdater.